Hallo alle sammen. Hvor er vi henne i dag, Søren? Vi er på Nordskoven. Vi står op fra toppen af den der store bakke. Den store første opkørsel fra der, hvor man starter. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Nej. Fettikanonen eller sådan noget. Ja, nu tager vi den sorte. Ja, skide glat i dag. Højre. Ja. Hvad fanden er det der B-linje? Devil drop, det lyder ubehageligt. Ja, kør. Nu tager vi den sorte ved siden af den, der hedder rød og hedder Devil Drop. Oj. Er du okay? Det er svært det her. Er det? Ja. Ikke så let. Nej, det kan jeg mærke. Nej, det glemmer vi. Vi fik så lige Sørens styr her. Ja, lortet det blev sgu bare en lille smule skævt. Ja. Det der fucking styrt. Så prøver vi low-key igen, og håber det går bedre den her gang. Ja, Søren han tager denne nedkørsel. En gang til. Så ned igennem numsehullerne her. Ja, præcis. Husk lige. Nej. Det var faktisk præcis det samme sted. Så Søren han tager den tredje forsøg. Take 3. Take 3. Det går bedre den her gang. Jeg tror min cykel er blevet en lille smule skæv. Det går nok. Din cykel. Nej, mit styr. Ikke blokere. Ja, kom så. Han overlevede. Nu prøver vi en lille linje. Ja. Nu tager vi den sådan begge to. Det er en god afstand, Viggo. Jamen, jeg holder god afstand. Det er egentlig godt fast. Shit. Fuck. Det var sketchy. Ja, det er fucking fedt. Ja. Det er faktisk ret fed nedkørsel. Den er fed. Ja, kan du huske, hvad den hedder? Nej, jeg har ingen idé. Nå. Nu. Vi tager... vi har lige taget den sorte her. B-linje Devil Drop. Devil Drop. Det var den sorte, vi tog lige før. Ja, nu tager vi den røde. Hov. Lidt ud over her. Ja. Du skal længere, du skal bare tage svinget bredere. Ej, det prøver vi lige igen. Ja. Så Lige en Devil Drop igen. yes, anden forsøg. Det er god. Den var fed. Ja. Vi kører videre. Jeg tror godt, man kunne tage den hurtigere, end du gjorde. Det kan man sagtens. Vi gad bare ikke lige luppe den mere. Der er sort, og der er rød. Igen har sort ikke noget navn. Rød har et navn. Vi kigger lige. Den røde, den hedder Devil's Drop 2. Ja. Så vi vil gå op nu. Ja, jeg kører den her. Den unavnede. Ja. Den sorte nedkørsel. Take eller nummer 2. Den ser ret uhyggelig ud, men Ja, det går nok. Så vi kører. Ja. Vi tager den igen. Første her. Oh shit. God start fra Søren. Ja, det var ret hurtigt, jeg gik på en rod. Vi har et problem. Vi er et sørgeligt sted. Mit styr er begyndt at fjolle. Demonstrerer det lige. Igen. Det er sådan, nogle gange når jeg drejer på det, så siger den de her fjolle lyde. Ja. Og det er som om den sådan hakker lidt, når jeg drejer på det. Sidst vi gjorde det, var det fordi der var jord i. Det er super nederen. Vi er nødt til at pille mit styr fra hinanden. Pille det der jord ud. Det er i hvert fald det, vi gjorde sidst.
Så vi er i gang med fikset. Ja, vi er i gang med at skille mit styr ad. Så nu gør vi det med, vi gjorde sidst. Vi har ingen idé om det er specielt sundt for cyklen det her, men vi satser på, at det nok går. Vi håber på, at det hjælper. Spul lidt hårdere ned i den. Okay. Vi er nødt til på for en eller anden i løbet af juleferien at få den ned til Andreas. Andreas, ja. I løbet af juleferien. Andreas, vi kommer til dig. Ja. Andreas, vi ved hvor du bor. Vi finder dig. Nu snor du den forkerte vej. Vi prøver igen. Mit styr siger lige lyd, men Men det klikker ikke. nu må vi se. Ikke for meget i hvert fald. Så kører vi den sorte her, som vi ikke nåede at komme specielt langt på igen. Jeg synes, det går lidt for stærkt, det der, Søren. Jeg skal lige finde ud af, finde ud af at komme ud om den der rod der. Vi kører igen. Nu prøver Søren for tredje gang at miste den der skide rod. Ja, er du klar? Nu laver vi lige. Nu kører jeg snart ned bare. Ja, prøv nu. Så skal du bare undgå den der skide fucking rod. Nej, nu kom ned på roden. Uha. Lad os se, om vi kan komme ud af roden. Ja. Hey, du ramte den, men du kom over. Du gjorde det. Vi kører igen. Ja, vi tager den en gang mere. Det var sådan, det er sjovt. Shit, Søren. Er du okay? Det var sådan, jeg kom ud over den der, ikke også? Ja. Så der rører mit forhjul, det rører sådan fucking langt ned. Og så rører jeg ud over styret. Jeg ved ikke helt, hvad der skete med sådan en cykel. Jeg håber, den er okay. Ja. Vi prøver igen. Til nedkørsel igen, tape. Jeg ved ikke, hvor mange gange vi har. Sådan 5 gange. Ja. Ej, jeg ved det ikke. Kører vi. Jeg tager lige en ommer. Vi prøver igen. Vi kører igen. Den her gang kommer vi begge ned, uden at sætte foden ned. Shit. We are the champions. Er vi mekanikere her igen? Kæden er hoppet af. For helvede, Det er Søren. heldigvis let at fikse. Hvor satan. Shit. Det er vel størk 2. Ja. Vi har ingen idé om, hvad det er, men Nej, vi har set det der. det er nok bare noget hygge. Det er ikke så super svært. Hvad laver vi? Vi står op på toppen af en bakke, på vej ned af en ny sort nedkørsel. Igen går vi ind blindt. What the side, den er nok glat. Der er mere træ. Trænedkørsel. Sort. Take 1. Ja. Vi kører. Shit.
Ja, rød nu. Hvad er det her for noget? Min bremse. Nej. Jeg var så tæt på at falde af. Og så blev smidt mine ben. De fløj sådan af pedalerne. Og så jeg kunne ikke bremse. Kørte bare ned af det der. Fuck, det var vildt. Shit. Tilfældig nedkørsel, vi har fundet. Ja, vi fattede ikke, hvor vi skulle hen. Vi fandt nedkørsel, vi satte på det rigtigt. Shit bro, hvad var det der? Seriøst? Ja. Nå, det er ikke så godt. Vi er lige kørt op ad en lang sort opkørsel, eller ikke en så lang, men en svær. Så det må vi se, hvad det her det er. Nå, vi gør det. Kunne det ikke godt? Vi har måske noget rød nedkørsel her, hvis det er det. Måske er det ikke bare en mikroskopisk en. For helvede. Det er ikke fedt. Nu er der faktisk en kommer det er bare ikke for mig, Nu kommer nedkørsel. Okay. Og den navner vi. Hvad er det her? Det er HQ-svinget. Ja, så kører vi fandme. Vi kører rød HQ-svinget. Fangens i navn. Meget funky. Shit, er du okay? Scheisse. Er du okay? Ja. Prøv lige at se mit fucking styr. Shit, det er jo helt skævt. Jeg tror, vi er nødt til at rette det her lidt ud. Vi faldt første gang. Det gør vi ikke igen. Søren faldt første gang. Ja, lad mig med det. Smukt. Ja. Ej, shit. Ej. Jeg er fucking god.
det var den Carsten fortalte om. Ja. Okay, kæberastleren. Yay. Uha. Shit. Shit. Fuck, den var sjov, den der. Vi er ikke færdige med kæberasler endnu. Er vi ikke? Men nu er det rød kæberasler. Jeg holder lige afstand til dig. Shit. Au, hvad er det? Fuck, en fed nedkørsel. Kæberastleren, det er måske en 10 ud af 10. Det er en 10 ud af 10. Det er en 10 ud af 10 nedkørsel. Fuck, den er lækker. Det var fandme fedt. GoPro du. Ja, vi er på toppen af. Knoller den? Yes. Vi er på vej ned. Den er ret sort. Det er lidt nok. Og sådan, igen er det blindt. Vi har ikke... Vi bare går ned i en 3 meters descent, og så går vi igen. Yes. Ja. Så kører vi. Så jeg kan ramme pedalen. Ej. Kan du huske, at jeg sagde med en 3 meters descent, og så en opkørsel igen? Ja. Vi fandt den her på toppen af en eller anden stejl bakke. Vi ved ikke lige, hvor meget nedkørsel der er på den, men det finder vi ud af. Er det super fed nedkørsel, hvor vi glemmer at filme? Ja, som... Shit. Vi skal ned den her Goofy-bakke. Efter den middel opad. Ja. Den er sort, ligesom opkørselen. Og vi satser på, at den er lang og dejlig. Det har jeg ikke meget. Ja, det er jo et gap. Det havde vi altså ikke lige set. Nej, det er jeg ked af. Ja. Er I okay? Undskyld, vi havde ikke set det. Og jeg kiggede ikke op. Nej, det var jeg heller ikke. Det ligner sådan noget ålen type shit. Ja, virkelig. Shit, son. Okay, anden del af den her underligt ubehagelige nedkørsel. Ikke har noget navn overhovedet. Ja, det er lidt fjollet. Det har den sikkert, vi kender det bare ikke. Skriv det i kommentarerne. Jeg gled sidelæns ned den der. Gør. Jamen, så tager jeg til venstre. Ikke et stort drop. Vi kommer til at køre, jeg kommer til at køre, måske tage en linje, der er lidt ude af min liga.
Vi kommer til at tage noget lidt... Vi har fundet noget, der måske er lidt uden for vores niveau. Tror du, jeg kan trille den her Vigo? Ej, den tog jeg ikke, den der. Shit. Ja. Hvad synes vi om? Hvad synes vi om den? Uden Den uendelige sorte. Så er den ret sjov, og jeg vil godt anbefale den. Men Din cykel lækker. bro, Fuck. okay, Vi skal lige lappe cykler. jeg er punkteret. Ja, jeg tror det var fra et af de 1000 hop jeg casede. Yes. Jeg vil nok anbefale, at man var lidt bedre end vi er, før man tager den. Lidt. Ja. Vi kan ikke nå mere, så vi skrider nu. Fordi det er ved at blive mørkt, og vi skal hjem og alt muligt.